You. Hej alle sammen, velkommen til den her kanal. Min kanal skal handle om 10 ting, piger ikke fatter om drenge. Okay, 10 ting, jeg ikke fatter om drenge. Hvorfor? Hvad var det nu? Drenge, de laver rigtig meget joke om piger. Eller skulderskub. Eller vi siger skulderskub. Piger bliver så hissige. Nu ved jeg godt selv, at jeg er en pige. Men jeg er ikke sådan en. Jeg er ikke sådan en, der kommer op og skændes så meget. Det gider jeg ikke sådan noget. Og så var det, nu siger vi det her, det er en pige. 2 minutter. Det er en dreng. Vi tager måske lige den her. Det er ikke min. Det her. Okay, undskyld. Det er en pige, det er en dreng, det er en pige. Så kommer han, giver ind i skulderskab. Og så er det, hun bliver ked af det. Og så, ja. Hvad? Hvis man ikke må få noget slik, hvorfor skal man så bruge her? Nå, men hej.